Billige kopier eller den ægte vare? Og kan du kende forskel? Velkommen til DR2-tema, der jagter kopierne. Der er ikke nogen Og herhjemme er Kim Larsen blevet et levebrød for en håndfuld look- og sound-alike-musikere. Det folk køber, det er jo oplevelsen af, at noget, der lyder som Larsen. Ja, det er også meget bedre end det rigtige, fordi det er jo meget flottere at se på. Jagten på kopierne lige om lidt. I kopiernes verden er der penge på spil. Jeg lever af det. Det har jeg gjort i 11 år. Men der er også stærke følelser involveret. Jeg tror da også, at et eller andet sted, så tænker han, hvorfor fanden finder de på noget selv i stedet for? I en kælder i Odense er der indrettet et lille privat museum til ære for en dansk musiker med en særlig originalitet. Larsen er jo den bedste sanger, vi har haft i Danmark. Jeg har været til omkring 80 koncerter med Kim Larsen. Det er mit hjerte brænder for det. Det er det sgu. Nu er den passionerede Kim Larsen-fan ved at gøre klar til en helt speciel begivenhed. Hans lille museum skal lægge hus til et møde. For første gang skal en håndfuld musikalske kopier hilse på hinanden. Goddag. Ja, velkommen til, dreng. 5 musikere, som har det til fælles, at de ikke bare spiller Kim Larsens musik, men også forsøger at efterligne deres forbillede bedst muligt. Hold da kæft, du er et spejlkabinet. Hej. Må man ryge her? Ja. Når jeg skal lave Larsen, så skal jeg herned. Ja, mine damer og herrer. Ja. Så jeg synger ham jo hernede, ikke? Jo. Det er ligesom om, når kasketten kommer på op på scenen, når man står der, så træder man ind i karakter. Hej, det er ikke også sådan? Jo. Når man står der. Det er sangen, der er hovedpersonen, synes jeg, ikke? Men at man så har nogle rekvisitter, som skal være med til at understrege det. Jeg har sådan 20 skjorter af dem her, ikke? Jo. De skal bare vaskes ind i tørretupler, og så lige krølles sammen, og så lægges. Ja. Man har aldrig set Larsen i en strøget skjorte, med. Nej, det skal. For Larsen-kopierne er det at plagiere mesteren nærmest blevet en livsstil. I folkeskolen, ikke? Jeg sad jo sådan her i 10 år. For at få underbid, ikke? Til at starte med i min ungdom tænkte jeg, nej, der er kun Kim. Og det skal ikke stille sig til at spille sådan nogle klovne og sige, hvad fanden er det for noget lort? Jeg kan huske, da jeg startede, der malede jeg mellemrum mellem fortænderne. Det var helt åndssvagt, mand. Som alderen er skrevet frem, så er der noget andet, der har fanget mig. Det er jo den glæde, de kan give andre. Det er jo perfekt. Det er det største, en kan give. Jeg elsker dig, og jeg ved, du elsker mig. Og hvad der så end sker, lad det ske, for jeg er din. Og selvom vi... Og musikken, at de leverer den nærmest måske nogle gange bedre end ham selv. Kan en kopi tilfredsstille et behov lige så godt som originalen kan? Eller kan originalen bare noget særligt, som umuligt kan gøres efter? I kælderen i Odense er stemningen kommet helt i top. Var du på job i går? Ja, det var. Jeg spillede til Handicap Disco. Og så var jeg i Æbeltoft i forårs. Spillede på Toldboden Bodega. Vi tager jo alle de jobs, som Larsen ikke gider. Og dem er der masser af. På Bodegaen der, for eksempel. Ja, for eksempel. Ja. Til daglig er de 5 musikere konkurrenter ude på et musikmarked, hvor der efterhånden findes mindst en halv snes andre solister med og uden bands, som også ernærer sig i mere eller mindre grad ved at give den som Kim Larsen-kopi. Men når man kommer ind med Larsen, så har du et forspring. Du kan bare starte en sang, og så synger de fra starten af. Det er jo det, han er jo guld. Altså. Ja. Men det er jo vigtigt, at man har tro mod både musikken og illusionen. Altså det folk køber, det er jo oplevelsen af, at noget, der lyder som Larsen. Altså for mig, der fylder det rigtig meget, og det er en del af min identitet at tage ud og spille. Nogle gange giver det lidt penge, andre gange så er det måske bare, ja, populært sagt, en pølse og en sodavand, ikke? Mens det for nogle af kopierne her er lidenskabelig hobby, er det for andre efterhånden blevet en god forretning. Jeg lever af det. Det har jeg gjort i 11 år. Jeg får mig godt betalt, og som Larsen siger, penge, de er jo først interessante, når man ikke har nogen. For en enkelt af kopierne har Kim Larsen været en solid levevej igennem hele voksenlivet. Kim Larsen var jo allerede, da jeg var en lille dreng, en verdensberømt mand i Danmark. Jeg var
fuldstændig vild med Gasolin. Jeg sang med på de der sange og gik på ungdomsdisco. Og der vidste discjockererne, at ham der Peter, han kan næsten synge ligesom Kim Larsen. Så det skete meget, meget tit, at jeg blev bedt om at komme op til den her diskotekspuls. Så fik jeg stukket mikrofon i hånden, og så blev der sat et Gasolin-nummer på, og så skulle jeg stå og synge til det. Ja, dejligt. Det gjorde jo, at da jeg var der i teenageården, der 15-16 år gammel, tænkte, jeg må lave et band. I dag skal Peter og de andre kopier trykke den af i Aalborg, hvor der er fuldt hus og et forventningsfuldt publikum. Jeg elsker musikken. Der kan man synge med og danse. Jeg er jo så gammel nu, jeg kan huske Gasolin, dengang de var store i 70'erne, så det er derfor det, jeg ser frem til. Det er jo kopien, vi skal høre i aften. Sådan er det. Og vi håber, han kan leve op til det. Jamen, man klæder sig jo som den gøjler, man er. Det er ikke hver dag, man får næsten ren skål på. Jamen, jeg tænker jo, at stemmen skal være tæt på, udseendet skal være tæt på, Kim Larsens ansigt skal kunne ses. Jeg bruger ikke ørering normalt. En vigtig rekvisit. Det er en clips on off. Og jeg har ladet mig fortælle, at mesteren, han også klipser den på. Kopi i yderste potens. Jamen, det er helt lige meget, at det ikke er Kim Larsen, at det er kopier. Hvis kopien den er god nok, så er det i orden. Er de hjertelige? God aften og velkommen. Udover at man sådan rent mimisk og sprogligt godt må være tæt på originalen, uden at det skal opfattes som en parodi. Men så er det ligesom om, at det er med til at fuldende billedet af, at det er rigtigt, det her, ikke? Vi ved godt, det er kopier, ikke? De kalder sig kopier, så vi ved godt, det ikke er det rigtige, ikke? Det er fint, og at man lever af det også, hvis man kan det. Altså, og så sprede noget glæde med nogle gode sange, det synes jeg er fedt. I Aalborg er der fuld knald på koncerten med Kim Larsen kopibandet, og publikum giver den maks gas. Kanon. Det er helt i orden. Og det er også meget bedre end det rigtige, fordi det er jo meget flottere at se på. Det er jo nogle rigtig flot mænd. Han har en stor mund, og tungen, det er rigtig godt det med tungen. Ja. I tænker, det her det skal ligne Kim Larsen til mig, og det er det, det gør. Tak for det, mine damer og herrer. Jeg synes, det er så fedt. Det er jo virkelig en super oplevelse. Musikken er jo vores allesammen kulturarv. Ikke? Så jeg synes bare, han skulle være stolt af det. Kim Larsen, at vi på en eller anden måde, vi hylder ham jo også, ikke? Og hylder vores historie og alt det der, ikke? Hvad Kim Larsen egentlig selv mener om sine kopister, det er et tema, som også er til ivrig diskussion nede i kælderen i Odense. Jeg tror da også, at et eller andet sted, så tænker han, hvorfor fanden finder de på noget selv i stedet for? Kim Larsen synes jo, at hvis man kan synge og spille guitar, så skal man få fingeren ud og skrive noget god musik selv. Det har han sagt til mig. Jeg gider sgu ikke lave noget selv. Jeg hygger mig fint. Jeg gad sgu godt, hvis jeg kunne. Altså, men det er ikke mit gebæk. Nu må det også komme lidt af. Det er ikke altid, at man lige kan komme op i det der, nu vi selv en lange tone der til sidst. I kælderen i Odense er der blevet knappet endnu en pilsner op, mens kopierne forsøger at sætte ord på deres berettigelse. Vi er jo forhåbentlig i gang med at videreføre noget, kan man sige. Det er jo musikalsk arv. Det er vores. Kim Larsen, hans musik uddør jo ikke, fordi han engang er gået bort. Vi har vel en eller anden kærlighed til musikken, og vi sådan føler os i den gode ånd forpligtet til at levere, og det bliver vi ved med. Larsens lærlinge. Larsens lærlinge. Det er jo lærermesteren. Men jeg tror aldrig, der kommer noget svendebrev, for vi er jo lærer hele tiden. Kopierne skal snart til at hjemme efter deres kældermøde. I mine yngre år, der tænkte jeg, hvad fanden skal de stille sig op som nogle kopier for, når vi har Kim Larsen? Altså,
Og nu står jeg selv som en... Nå ja, for hvad er det nu lige, der er med ham der Kim Larsen-fanen selv, der lagde Kældermuseum til? Jeg har jo lige pludselig for nogle år siden lagt et skæg til. Det har jeg altså ikke haft. Så pludselig råber folk John på gaden til mig. Og så kunne jeg godt se mig selv i spejlet, familien. De kunne godt se, at det er sgu da. Så længe jeg lever, så længe mit hjerte slår, så længe vil jeg elske dig. Men du er en kuldesten, og du har ikke nok i en. Så derfor, jeg må du gå, min egen vej. Den havde jeg sgu ikke lige set komme. Det var smukt.